Det her, det er vores YouTube-kanal. Og det her, det er Rikke, og jeg hedder Inge-Katrine. Og vores blog, det kommer til at handle om sådan noget nyt tøj, vi har fået, og vores make-up, og I kommer nok til at se, hvordan vi kommer til at lægge det og sådan noget. Jeg har ikke noget på lige nu. God reklame. Men det kommer jeg nok mere til, og det er mest fordi, jeg lige tager det hele af, så vi kan starte med at lave nogle blogs om, hvordan det kan på og sådan noget. Og vi kommer nok ikke til at lave så mange videoer sammen, det er nok mere hver for sig, men der kommer nogen sammen. Og det her, det er bare vores intro-video. Hej bloggen! Ja. Farvel!